Benedikte Brogaard blev født den 13. december 1960 i et middelklassehjem i Hvidovre. Hendes far hed Søren, og hendes mor hed Gertrud. Søren var fysiklærer, og Gertrud var sygeplejerske. Benedikte havde 2 brødre. Hun var en meget stille og genert pige som lille. I skolen var hun pligtopfyldt, og hun ville helst ikke skille sig ud og blive set. Benedikte havde altid troet, at hun skulle være sygeplejerske, og hun havde derfor et arbejde som sygehjælper, og under et ophold i England havde hun et arbejde på et plejehjem. Da hun begyndte på sygeplejerskolen, fandt hun ud af, at det ikke lige var hende. Det var for hårdt. I stedet for læste hun kemi og molekylær biologi på RUC og blev senere biolog. Benedikte mødte sin mand Peter i 1983 til forberedelsen af karnevalet i København. De fik en datter, Lea, i 1987. 6 år senere friede Peter, og i 1994 fik de Emil. De var den perfekte familie, synes Leas veninde, lige indtil Benedikte blev syg. Det hele startede den 29. december 2001. Hun var ude at gå en tur, da hun pludselig følte, at hun ikke kunne bevæge sig. Nogle venner kom hundevis forbi og fik Benedikte hjem i en taxa. Benedikte havde kræft i ryggraden, bækken, ribben, lårben og højre lunge. Det var ikke retfærdigt, at Benedikte skulle have kræft. Hun havde aldrig røget, drak kun en smule og havde spist sundt hele livet. I januar 2002 startede Benediktes kemobehandlinger. Hun skulle rigtig have haft 11 behandlinger, men da hun havde fået de 2 første, havde hun tabt 15 kilo og kunne ikke tåle flere behandlinger. De 2 første behandlinger gjorde knuden i højre lunge næsten usynlig på røntgenbillederne, og det var svært for familien at acceptere, at hun ikke kunne tåle flere. Benedikte var sygemeldt hele 2002 og fik det dårligere og dårligere. En dag besluttede hun at ringe til St. Lukas Hospice for at høre, om de havde en plads til hende, hvis hun skulle få behov for det. Dette var overhovedet ikke sikkert, da kun 1 ud af 6 nåede at få en plads, inden de døde. Benediktes mor Gertrud og hendes datter Lea var meget imod hospice i starten. Lea syntes, det var det samme som at opgive hende. Hendes mand Peter syntes, det var en god idé. Han var udmattet. Han skulle træde til på alle tider af døgnet. Det var som at have en baby, bare uden glæde. I januar 2003 kunne Benedikte ikke længere danne røde blodlegemer og blev indlagt på hospitalet. Lægerne gav hende ikke en dødsdom, men det var heller ikke nødvendigt. Det vidste de godt, og den dag hospice ringede og sagde, at de havde en plads, kunne Benedikte ikke sige nej. Den 2. juni 2003 havde Benedikte levet 4 måneder på hospice. Hun havde flere gange snydt døden. Et par gange i foråret havde familien været overbevist om, at nu døde hun. Hver gang rejste hun sig. Hun havde det bedre, end hun længe havde haft. Benedikte kunne godt acceptere, at hun skulle dø, men at skulle forlade sine børn på henholdsvis 15 og 9 år, kunne hun ikke klare. Det var ikke rart at tænke på, at hun ikke kunne støtte sine børn, når hun var væk. For Benedikte gav det så meget mening at være sammen med sine børn, og hun ville aldrig kunne slippe dem, men det vidste hun, at hun var nødt til. Benedikte gik til anderledes behandling i Malmø. Egentlig troede hun ikke på det, men efter hun havde været der, fik hun det bedre. Alligevel havde hun generelt fået det dårligere. Hendes ene øje var næsten helt lukket sammen, og nogle gange så hun dobbelt. Hun havde sat et papøje på sit venstre brilleglas, så hendes søn Emil ikke skulle blive skræmt af det sammenlukkede øje, hun ellers havde. Benedikte syntes, det var hendes skyld. Hun var hård ved sig selv. Hun havde ikke bekæmpet sin sygdom. Hun vidste, det ville have krævet et mirakel, men nu følte hun sig skyldig, fordi hun skulle forlade sine børn. Benedikte kunne se, at der ikke var nogen vej tilbage. Der var intet håb. En sygeplejerske spurgte, om hun måtte sætte Benediktes medicin op. Det var for Emils skyld. Hans mor talte sort, og det var svært for ham. Medicinen ville gøre, at hun sov det meste af dagen. Det var svært for Peter. Han vidste, at det betød, at han aldrig mere ville komme i kontakt med hende. Hvornår er det menneskeliv ikke værdigt længere? Hvornår har det ikke kvalitet længere? Den 8. august 2003 så Benedikte Brogaard stille ind. Hendes mand, datter, søn, mor, far og brødre var der. Hun blev kun 42 år gammel.